Dagen er i dag. Dagen i dag er den dag, hvor Ingolf skal rense bur. Det er den dag, jeg har glædet mig rigtig meget til at vise jer, fordi Ingolf, han skider meget. Men jeg prøver sådan at sørge for, at hans bur bliver okay ren. Ingolf har ikke rendt rundt udenfor, uden opsyn, så jeg har tænkt mig at putte en snor på ham, så jeg er egentlig bare tilbage. Så er der snor på Ingolf, og han er allerede meget frisk på at komme ud og gå. Så jeg tager lige noget tøj på, og så er vi dem, der smutter. Ingolf sat fast. Ja, han er sat fast der, og han er der, så han har adgang til masser af græs og skyd. Jeg må tænke her en spand med alt det der mad og sådan noget, og så herover jeg noget hø og halm. Jeg plejer at bruge poser. Der er også nogen, der bruger sådan riveagtige ting, men det gør jeg ikke. Jeg har 3 forskellige poser. Jeg har de sol til alt det der møg i, og så har jeg den gennemsigtige her til at sætte tingene op med, så at, jeg ikke får noget på hænderne. Det er lidt ulækkert. Nu er jeg sådan set færdig med at møde ud. Jeg har gemt noget savsmuldet, fordi at derovre, fordi så har jeg ikke så meget savsmuldet tilbage. Og herover har jeg taget det, som man godt kan bruge. 2 forskellige slags af det der. Jeg har halm, og jeg har hø. Høet er det, hvor han putter sig ind i om vinteren. Nu er det vinter, så jeg giver ham ekstra meget der. Og det der, det er det, han spiser. Så han får ekstra mange proteiner. Ingolf, han får savsmuld i hele hans bur. Fordi når han tisser herovre, så bliver det lidt ulækkert, hvis man ikke lige når at få renset de dage, hvor man skal. Og nu er der kommet savsmuld i buret til Ingolf. Og nu er det en god bunke med halm her. Så det er jo rigtig godt, fordi det er rigtig koldt ud. Det er helt okay. Det er det, han spiser. Så jeg skal lige at lave nogle små kugler til ham. Så er der er bøgegren, han kan bide i, og så er der en høting. Og så har han også alt det her herovre. Så er vi ude at gå. Så Ingolf. Jeg vil have egentlig bare ret frit, faktisk. Men jeg har det selvfølgelig med ham, ikke? Fordi hvem har noget med sin Og det var egentlig det for i dag. Nu er jeg lige ved at gå en tur med Ingolf, og nu sidder jeg her. Jeg er rigtig glad. Ja. Ja, du bitte. Ja.